Hej og velkommen til MTB Cooking. I dag laver vi en klassisk spaghetti carbonara, en romersk pastaret, lavet på nogle helt basale bundeingredienser, og vi vil vise jer rigtig let, hvordan man laver den her opskrift. Som sagt, vi skal bruge nogle basale ingredienser, blandt andet noget rigtig lækker tørsaltet og røget bacon. Vi bruger en rigtig god kvalitets bacon her, som vi selv skærer ud i tern, ud fra et helt stykke. Det er altså et bedre resultat, man får der, end hvis man bruger de her strimler fra supermarkedet. Og fordi det er få ingredienser, der skal i opskriften, så vil vi råde jer til at bruge de bedste, I kan finde af slagsen, således at I får det bedste resultat. Det kan altså godt betale sig i sin smag at få at bruge de gode ingredienser. Vi skærer vores bacon her ud i nogle tynde skiver, hvorefter vi så kan skære det i tern på den anden led. Og som sagt, det er en romersk pastaret, den her. Vi bruger bacon, vi bruger ost, vi bruger spaghetti. Og så skal der egentlig bare salt og peber til, og nogle æg. Så det er nogle ingredienser, der er lette at få fat i, og måske endda nogle ingredienser, man allerede har i hjemmet. Vi lader vores bacon stå og sprøde op på en pande. Vi vil ikke have den til at blive knasende sprød, den skal stadig have lidt bid, så det er noget med at holde øje med den og ikke give den for meget. Vi bruger her en parmesanost. Det er jo en klassisk italiensk ost. Oprindeligt er en spaghetti carbonara lavet på pecorino, som er en formælksost, men man kan snildt bruge parmesan i stedet. Man kan også bruge halvt pecorino og parmesan, hvis man synes, at den her formælkeost, altså pecorinoen, den er for kraftig i sig selv. I det her tilfælde, der brugte vi bare ren parmesan. Vi synes, parmesan er en fantastisk ost, så det kan man også sagtens gøre. Riv parmesanen på den fine side af dit microplane rivejern, hvis du har sådan et, så du får en ost, der let kan fordeles ud i retten. Vi kigger til vores bacon her. Det er jo vigtigt, at baconen den ikke er for sprød, som jeg sagde, så den skal stadig kunne bides i og tykkes på, uden at knække fuldstændig mellem tænderne. Og det er der, vi er på det stadie her. I en stor skål ved siden af, der kan vi udklække nogle æg, og man siger cirka et æg per person, når man laver spaghetti carbonara. Vi er i det tilfælde, at vi godt kan lide at give den et par ekstra æggeblommer ud over æggene her, fordi det giver en flot gul, mørkegul farve, men samtidig også lidt mere rig konsistens til saucen her. Der er lidt mere fedt i æggeblommer end i hvider, og det giver altså et rigtig godt resultat. Men du kan bare bruge hele æg og undlade de ekstra æggeblommer, hvis det er det, du er til. Pisk dem rigtig godt op her, hvorefter du tilsætter godt med friskkværnet sort peber. Brug friskkværnet sort peber, fordi det der støttepeber, det allerede har tabt en masse smag og aroma i det, du bruger det. Vi skal have kogt noget pasta. Vi bruger lidt olivenolie i pastavandet og får det op at koge samt salter det. Og i det her vand, der kan vi koge vores italienske pastaer, her lavet på 100% durumhvede. Italiensk pasta er at foretrække at bruge her til den her ret. Og så gerne noget pasta, som virkelig kan få sovsen til at hænge ved. Her bruger vi en lidt flad spaghetti, som gør, at der er lidt mere overflade til, at saucen kan hænge ved. Kog dem efter anvisning på posen. Al dente, husk det. Bestemt ikke mere, end hvad anvisningerne siger, for vi vil stadig have lidt bid i vores pasta. Det skal ikke være for blødt. Vi har her hældt pastaen over baconen i samme store pande, som vi stikker baconen i. Det er ganske nemt. Og så har vi hældt vores æggemasse samt den lækre, friskrevne parmesan henover. Her blander vi godt, og vi ser, at osten bliver smeltet af den varme pasta, og æggene begynder at koagulere, det vil sige, de tykner op og bliver til en god sauce omkring pastaen. Her til sidst skal vi et lille drys salt. Det er vigtigt at huske at smage til, for der er jo stadig salt i både bacon og ost. Det er jo en smagssag, og du salter bare, som det passer dig. Til sidst for et grønt element, jamen så lidt frisk hakket persille på toppen, og så er det faktisk bare at gå ombord i denne her ret, som jo er super nem at lave, som I kan se. Tusind tak, fordi I så med hos MTB Cooking. I må endelig like filmen her, subscribe til vores kanal for meget mere comfort food, og så ses vi i den næste. Hej!